Sebastian John i problemer. Anders Poulsen vifter et frispark til keeperen. Eller scoring til AC Horsens er det, tror jeg. Ja, lad os da lige følge med på den, om den er ind over stregen. Okosun igen. Suger boldene til sig. Luka Prip vil gerne ind til det her venstre ben, som vi kender. Afslutning mod det lange! Så står den 2-0 til AC Horsens. Det er en guddommelig scoring af Luka Prip. Gentager kunststykket fra i weekenden, hvor han altså har braget den ind. Nu stempler han også ind i Sydbank-pokalen med den her hammer mod et lange hjørne. Ingen chance for Sebastian John, der spraller forgæves i fremadrosen. Og så står den altså 2-0 til AC Horsens. Og de havde fået en forvarsel i første halvleg med Thor Lange og Stanic på de to kanter. Og så Pierre Larsen ind på højre midtbane formentlig. Rune Fransen kan lige få lagt den af til Terkelsen. Så spiller AC Horsens så videre til kvartfinalerne i Sydbankpokalen 3-0. Igen er det via højre side med angriber. Og igen finder Matej Delac vej op til jubelscenerne hos gæsterne. En krammer til spilleren, der kom til fra Næstved i sommer. Peter Nysted Terkelsen. Så tør jeg godt sende AC Horsens videre. Kan også så småt ane, at de første folk begynder at finde vej mod exit-skiltene her på Sundby Idrætspark. 3-0 til gæsterne, altså godt opspil i højre siden, der bliver konsekvent eksekveret.